Afhængighed. Ja, hvem vil gerne være afhængig? Det er nok de færreste mennesker, der egentlig gerne vil være det. Vores udfordring er bare, at når vi træner den gammeldags træning, så træner vi afhængighed. Og det siger jeg, fordi at det er, at tit når vi har træningen, 90-95% af den træning, der bliver udbudt, der laver man hunden afhængig. Og den bliver afhængig af dopamin. Du siger, ja, men dopamin, det er jo indlæring. Den skal vi bruge i indlæringsprocessen. Ja, det skal vi. Det eneste, du bare ikke må med det, det er, at du må ikke putte stress ind over. Og det kommer man til. Og det kommer du til. Det kommer jeg til. Det kommer trænerne til. Det kommer alle til at gøre. Og konsekvensen af det, det er bare, at når du har dopamin i indlæring samtidig med stress, så får du kortisol. Og kortisol sætter sig her. Hvad betyder det? Det betyder, at, det er, at du laver irrationelle handlinger. Når du gør det, det siger sig selv, det er jo ikke særlig godt. Irrationelle handlinger, det gør du, fordi det er, at du gerne vil opnå noget. Du vil gerne have det. Du har dopamin, som er, man har altid sagt, at det er en god indlæring, og der er leg i det, og ja, problemet er bare, når der kommer stress med, og det gør der. Så kommer det her kortisol, og det, der sker ved det, det er bare, at du bliver afhængig og laver, altså du bliver afhængig af dopaminen. Du og hunden bliver afhængig af det, og det giver altså irrationelle handlinger. Godt så. Det kunne vi godt tænke os at lave om på. Det har vi så også haft gjort. Vi bruger noget, der hedder serotonin og oxytocin i stedet for. Det er ikke afhængighedsskabende, det er dopamin. Og det er også lige meget, om du så kommer stress med ind over på serotonin og oxytocin, så bliver man altså ikke afhængig af det. Hvad er forskellen på de to ting? Forskellen er, at dopamin vil du gå igennem ild og vand. Altså, du vil også gøre negative ting for at få det. Altså, selvom du ved, at det gør skade på dig selv. Og det, sådan er det også med hunden. De har samme hjerne som os. Det er pattedyr. Så alle de kemiske processer fungerer på nøjagtig samme måde, uanset hvad for et slags pattedyr vi snakker om. Også en hund. Det er videnskabeligt bevist. Det er evidens. Der er evidens for det. Og det ved vi jo godt, og alle ved det jo godt. Hvorfor gør vi det så det modsatte? Altså, hvorfor gør vi det så med dopamin? Jo, det gør vi, og det ved vi godt, at vi gør. Fordi at vi kan ikke lade være. Fordi vi siger til os selv, at dopamin, det, er jo, det skal vi bruge i indlæringsprocessen. Ja, det er fuldstændig korrekt. Og der er lykkemiddel i det. Jeg skal bare lige sige, at det, hvor man laver lykkepiller, det bruger man altså serotonin og ikke dopamin på den måde. Og serotoninen, det gør, at du bliver, altså en lykkepille, det gør, at du bliver lykkelig. Det gør du også af dopaminen. Men det, du bliver i serotoninen samtidig, det er afslappet, ro på, slap af. Du er altså ikke udadreagerende, når det er, at du får serotonin. Så derfor bruger vi serotonin i træning, og det er egentlig ganske simpelt. Er det nemt at træne? Ja, når man ved, hvad man skal gøre, så er det rigtig, rigtig nemt at træne. Tager det længere tid end med dopamin? Ja, det tager længere tid end med dopamin. Man kan bare sige, at forskellen på de her to ting, det er bare, og grunden til, at det tager længere tid med serotonin, end det gør med dopamin, det er, at serotonin er nice to have. Altså, det er meget rart, hvis man får det. Dopamin, det er sådan en skal-ting, det er en, de stræber efter, en, de går efter. Altså, de vil gerne have det igen og igen og igen. Serotoninen kan du også gå efter, men, nå, jeg fik den ikke lige. Det var ærgerligt. Det er der ikke noget godt ved. Ja, ærgerligt, bærgerligt. Hvis du ikke får det, det du går efter, din dopamin, og du ikke får det, så er du begynder at blive stresset, og så er du begynder at lave irrationelle handlinger. Det gør du ikke med serotonin og oxytocin. Det er den store forskel på det, som vi udbyder. Vi udbyder det her med en rolig familiehund. Vi laver det her med ro på. Og hvorfor? Det er jo de kemiske processer. Det er jo ikke mig, der tryller ro ned i hunden, eller hiver livet ud af dem, eller at de ikke må lege. At de ikke må... Jo, de må gerne lege. Vi træner i... Hvad foretager de sig nu? Det er mine tre hunde. Tre piger der. Jagthunden i øvrigt, alle tre. Og de snuser der dernede. Det er god leg. De hygger sig med det. Jeg er ikke en del af det. Men der, hvor jeg bare vil hen, det er, at det her med det udbud, der er, det er, at de fleste, som egentlig har træningshold, og som udbyder træning til os, helt almindelige hundeejere, de har fokus på en sportshund. Og det, der ligger i det, det er, at de træner altså med stress og med resultater. Og det gør vi andre ikke. Vi træner med, at det er, at du ikke skal være afhængig af hverken mig, af et bideskin, af en bold, af en pind, af alle mulige andre ting. Du skal ikke være afhængig. Vi vil ikke lave afhængige hunde. Og vi vil heller ikke lave afhængige mennesker. Vi vil heller ikke have en hund, der konstant sidder sådan her, kigger på dig
og vi lige så stolt kan sige, prøv at se, min hund vimmer bare hele tiden. Nej, du har givet en skyklapper på, den kan ikke se verden. Den slapper ikke af. Og det vil sige, når den sidder og laver de der ting, så er der stress med ind over, og så kommer der kortisol. Lad nu være med det. Men man skal jo vide, hvad man skal gøre i stedet for. Der skal du bruge det andet. Prøv at det er ganske simpelt. Du kan se det inde over en lejlig hund, hvordan vi gør, og hvordan jeg egentlig træner ro på. Heldigvis er der rigtig, rigtig mange, skal jeg lige sige, som er begyndt også at sige, jamen, vi træner også ro. Ja, det er jo klart, at de begynder at træne på det, fordi de kigger jo egentlig på os, og så siger de, åh, hold kæft, hvorfor har han succes med det, han går og laver? Nå, det er nok, han snakker om det der åndssvage ro der. Det skal vi også til at træne. Så begynder jeg at træne ro, og kalder det en roøvelse eller andet. Men det nytter jo ikke noget, der ikke bruger serotonin. Så er det røven ligegyldigt, så hjælper det ikke noget. Det er fuldstændig ligesom at sige, at det er, at du stemmer på Enhedslisten, man opfører dig som ja, Dansk Folkeparti, eller omvendt. Det har ikke noget med parti at gøre, vel? Det var bare et tænkt eksempel. Eller du siger, at jeg gør hvid, men så maler du sort. Det nytter ikke noget. Du skulle hellere tage læringen og så finde ud af, hvordan er det egentlig at bruge den her serotonin, når vi laver kendeøvelsen og anerkender vores hunde, i stedet for at give dem alt det her dopamin. Det tager længere tid, det er jeg med på. Men vores er bare ikke et quick fix. Man kan sige, det hvad er det gammeldags træning. Det er et quick fix, hvor man siger, åh, jeg får det her. Min hund gør det der, jeg får det her. Hunden bliver glad, den ser øjensynligt glad ud. Du bliver glad. Det hele det fungerer. Alt kører, alt spiller, alt ruller. Jeg vil have mere. Ja, du vil have mere. Så giver du hunden mere, den vil have mere. Og sådan så kører det bare op. Og det er sådan, man laver en junkie. Og det er også sådan, at det startede med, inden at folk de begynder at tage kokain, om de tager det i årene eller hvad, så sniffer de der æder. Jeg ved ikke, hvordan man gør med kokain. Men når man starter det små, ikke? Og det gør man også med én øl, ikke? Så lærer du lige at drikke én øl, inden du når at blive alkoholiker. Alting med måde. Og det er også derfor, jeg siger, dopamin. Jeg skiller ikke dopamin ud. Jeg siger, dopamin skal du eddermame være forsigtig med. Altså det er et middel, du virkelig skal være forsigtig med og bruge det på den rigtige måde, hvis ikke du skal have kortisol inde i knolden på individerne. Det er lige meget om det er børn, vi snakker om. Det er alle pattedyr, vi snakker om. Så hvis ikke, så skal der altså ikke stress med ind over. Og det vil sige, der skal du lære. Du skal lære. Det starter ved os. Med os selv. Kig på os selv. Nok er nok. Og derfor er små træninger i meget, meget små sessioner. Nogle gange så taler vi altså 30 sekunder. Så stopper vi. Slutbrudt færdigt. Det er nok. Så hunden får den her. Så den ikke drikker sig pladask fuld. Ikke? Og siger, det vil jeg have, og det vil jeg have. Og så rykker grænsen længere. Og så er det, vi laver. Til sidst apatiske hunde, og hunde, der bliver asociale. Det skal vi ikke. Ikke i min verden, i hvert fald i online hund. Der vil gerne bare have en familiehund, der egentlig hygger sig. Jeg ved ikke, hvor Smilla er, om hun er et eller andet sted også, men jeg kan se de to andre. Men hun er ude og hygge sig lidt og tuller rundt. Og det er det, vi gerne vil. Så vil du også gerne have en familiehund, så kom ind til os og giv den gas inde i onlinehund.dk, så kan du se, hvordan du træner med de rigtige kemiske processer inde i hundens hjerne. Så vi ses, og jeg glæder mig til at hjælpe dig.